Og meningen er, at det skal løbe ud i rensningsanlæg eller et eller andet, men lynhurtigt, så er det, ligger det allerede inde på kældergulvet. Okay? Ja, som en anden flodbølge kommer vandet, og det kommer lynhurtigt ned, og det har så store kræfter nede. Så her er der ikke lavet nogen dæmninger. Denne her flod her, den er naturlig. Lidt mere langsom end ellers. Så nu ser I allerede, at oversvømmelsen, og der kommer oversvømmelse op i engområderne her. Det vi skal se her, det er, hvorfor der opstår oversvømmelser i Danmark og i udlandet, når det regner rigtig meget. Regnen falder for eksempel her på et tag, eller i haven, eller på en vej. Og lad os prøve at se, hvad der sker, når vand egentlig falder på nogle forskellige overflader. Nogle af de her regnskyl her, så falder der måske, som der gjorde i sommer, helt op til 15 cm vand inden for 2 timer. Og det er enorme mængder, vi skal af med. Og lige præcis det her med at komme af med det, er det, vi skal se på her i første omgang. Og her i det her kar her, der har jeg noget tagpap. Og tagpappet, det er helt tæt. Og når vandet nu falder på den her, det går ingen steder, men hvor kan det gå hen? Jamen, det kan kun gå et sted hen. Det er ned ad et nedløbsrør. Og rigtig, rigtig, rigtig typisk i Danmark, jamen, så falder det ned i en kloak. I det andet kar, der har jeg lagt noget grus, sten, småsten. Og prøv at se, når jeg hælder vand i det her kar. Man kan både høre og se, at grus og småsten, og på den sags skyld sand, hvis jeg havde puttet det i, jamen så ville det løbe igennem. Det karakteristiske ved danske overflader, og det vi kender i boligkvarterer, i have, parcelhushaver, det er jo selvfølgelig det, vi har her, nemlig en græsplæne. Men prøv at lade se, hvad der sker. Nu lader vi regnen falde i stride strømme, og det går faktisk rigtig, rigtig godt. Der er lidt siven hernede, ikke ret meget, men prøv at se, hvor meget vand jeg faktisk har samlet op i græsplænen. Det er faktisk det er svampet herop, men det kan samle en masse vand på stedet. Så græsplæner, der er lidt tørre, de tager rigtig imod rigtig, rigtig meget regnvand. Og hvem siger, man ikke også kan anlægge en græsplæne op på taget? Har man et fladt tag, så er det jo genialt at lave et grønt tag. Så det handler om, det er at få stoppet vandet, få afledt vandet ude, hvor det falder. For vi skal ikke have det ind i kloakken, og lige om et øjeblik, så skal vi se, hvorfor vi ikke skal have det ind i kloakken.